Det er Hestenes Podcast. Vi lytter til hele Roskilde 2025-plakaten. I dag skal vi prøve noget nyt. Vi skal ikke bare høre et bands, vi skal høre 2. Og det skal vi, fordi der er 200 acts på plakaten, og vi har optaget nogle af 40 afsnit, tror jeg, eller sådan noget. Så vi skal til at sætte en lille smule hastighed på. Derfor så har vi fundet 2 bands. Der er om torsdag aften på et eller andet tidspunkt, der er der 2 bands, som spiller oven i hinanden, og som vi begge to i en eller anden grad er interesseret i at høre. Hvor interesseret vi er, det må vi lige finde ud af. Det er Bright Eyes, som spiller på hvilken scene? Ja, det er Bright Eyes, de spiller kl. 21 på Avalon. Og oven i Bright Eyes spiller FKA Twigs på Arena. Grøn scene. Lige præcis. Så 2 store navne på plakaten går ud fra Roskilde, må placere dem ret højt. Det er store acts, det er vi enige om, ikke? Det tænker jeg. Det er i hvert fald 2 navne, som... Jamen, jeg kan lige så godt komme ud og se det. Jeg er fan af både Bright Eyes og FKA Twigs. Hvordan har du det med dem? Jeg har ikke rigtig hørt noget af det, men jeg mindes Bright Eyes som noget rigtig sløvt noget, hvor man helst skal stå og kramme sin bedre halvdel. Og FKA Twigs, det lyder bare lidt mere happening, altså et navn med bogstaver i, der er svært udtalt. Det lyder bare fedt. Så det har jeg høje forventninger til. Jamen, det giver god mening. Og jeg tænker også, at FKA Twigs... der er vi mere over i sådan noget lidt, det lyder lidt mere science fiction-agtigt. Jeg vil ikke kalde det hyperpop. Hun blev også populær før det overhovedet var noget, der et koncept, jeg i hvert fald kendte til. Men vi har noget af det der sådan lidt mere weird. Lad os starte med Bright Eyes, fordi det er jo noget musik, som du mener er noget sløvt noget. Her kommer noget rigtig sløvt Bright Eyes. First day of my life, swear I was born right in the doorway. I went out in the rain, suddenly everything changed. They're spreading blankets on the beach. Yours is the first face that I saw. I think I was blind before I met you. And I don't know where I am, I don't know where I've been, but I know where I want to go. And so I thought I'd let you know. Yeah, these things take forever, I especially am slow. But I realized that I need you, and I wondered if I could come home. Hvor meget hader du det? 8 ud af 10. Jeg er faktisk heller ikke super vild med Bright Eyes, når de lyder sådan her. Jeg er en stor fan af Bright Eyes, når de lyder for eksempel sådan her. In the session band, shredded to ribbons beneath a microphone stand. Felt the quickness of pity like a flash in a pan for the soul singer in the session band. A red carpet bagger makes a blackberry call to the plastic piranhas in the city of salt. Wasted wheat paste campaign posts, no bills on the wall. You mean nothing to no one, but that's nobody's fault. See the soul singer in the session band, shredded to ribbons beneath a microphone stand. Felt the quickness of pity like a flash in a pan for the soul singer in the session band. I had a lengthy discussion about the power. Her kommer endnu mere. She was a real royal lady,
patron of the arts, said the best country singers die in the back of classic cars. So if I ever got too hungry for a suitcase or guitar, to think of him all alone in the dark. So I laid some nights beside her in a bed made for a queen. She said I kissed her different, that all the men her age were mean. Gave me anything I wanted, oh the generosity. I took all that I could, it was free. Now the skies are torn up denim, and the clouds just splattered paint. It's a room I'm renovating, it's a name I gotta change. If I get out of California, I'm going back to my home state to tell them all that I made a mistake. And I keep looking for that blindfold faith, lighting candles to a cynical saint who wants the last laugh at the fly trapped in the windowsill tape. You can go right out your mind trying to escape from the panic paradox of day to day. If you can't understand something, then it's best to be afraid. Hader du også det? Ikke helt så meget, nej. Det kan jeg bedre lide. Det er jo, så er vi jo helt klart ude noget singer-songwriter-folk her, på den fede måde. Det kan jeg egentlig godt sætte pris på. Altså jeg synes, når de spiller folk-rock på den måde, så synes jeg, de er gode. Jeg synes, det er mere irriterende, når det er bare en akustisk guitar og Conor Oberst. Men hvor stor en procentdel af deres katalog er den her fede form for folk? Altså det vil jeg sige, det er i virkeligheden største delen. Okay. Det der var sagen, det var, at jeg blev sådan for alvor opmærksom på dem tilbage i, jeg tror 2005, da de kom med en plade, der hed It's Wide Awake, I'm Wide Awake, It's Morning, som var den her sådan irriterende form for akustisk kedeligt. Men det var også 20 år siden, og det var en anden tid og sådan noget. Min oplevelse er, at de har bevæget sig mere i en folk-rock-retning sidenhen, hvilket jeg synes er væsentligt federe, og det er egentlig derfor, jeg er stor fan af dem i dag. De har udgivet en ny plade, jeg har lyst til at sige i år, det kan godt være det sidste år, det skriver du på skærmen et eller andet sted, hvis det er. Lad os lige prøve at lytte til en lille smule fra den. Tried to ban Mark Twain when they knew that it wasn't right. Well, it takes a lot of nerve to live on planet Earth. It was the best of times, it was the worst of times, it was the worst. Saw you walking up with the basket of fruit. Ej, Spanjo. Paying your respects to the dead insects who have eaten through the apple core. Another habit kicked, one-way road trip, another Bible in a motel drawer. Oh man, I think I've seen this one before. Some nostalgia you just can't ignore.
Altså, jeg synes, det kan eller andet. Her, nu kommer der lige noget aller sidste, og det er egentlig bare, fordi de på den nye plade har de lavet et nummer sammen med Cat Power, som jeg synes har den sexigste produktion af noget, jeg har hørt i virkelig lang tid. Så det er egentlig ikke ret meget sådan, de lyder, men vi skal alligevel lige have lidt af All Threes. Midnight, sunlight, deer in the headlights, cleanliness is godlike. Midnight, starlight, cop with the flashlight, kid with the light bright. I was dressed in a costume, a cosplay escape room. This puzzle makes no sense. Flying off to a cold moon with the Russian cosmonaut, a shadow boxer that I already fought. Hvis vi stadigvæk lavede musik, og vi var dygtigere, så ville jeg ønske, at vi kunne lyde sådan her. Det lyder lidt som noget, som vi prøvede at lyde som en gang. Det var rigtig meget sådan, vi prøvede at lyde en gang. Ja, det var fandme lækkert, det der. Det må jeg skulle sige. Det var Bright Eyes. Har du lyst til at sige en lille smule om, hvad du... Altså, du har sagt en lille smule, men måske lidt mere om, hvad du synes om det. Jeg kan sagtens høre det lækre i kvaliteten. Absolut. Det er sangskrivning på højt niveau, det er der ingen tvivl om. I en festivalsammenhæng er det ikke så tit den her oplevelse, jeg søger, fordi man ligesom vælter fra en koncert til en anden, og på det tidspunkt, nu 9:00, der har vi fået burgeren. Det har været ret godt burgermusik, det her vil jeg sige, men vi har fået den, og her tror jeg, at vi er godt i gang med ligesom at drikke nogle bajer og hygge os. Og der ved jeg ikke, om det her bare, du ved, lidt bliver sådan en downer. Det kan jeg måske godt se fra dit perspektiv, som en, der ikke sådan har lyttet så meget til det, fordi for mit vedkommende, som en god gammeldags fan, som har lyttet til det meget på plade, så er jeg jo bare sådan, det er jo en sing-along-fest. Helt sikkert. Altså jeg har jo lyst til at stå og synge med på alle de her numre og høre dem spillet, ikke? Fordi det er jo også meget, det er jo i høj grad live musik, forstået på den måde, at jeg er helt sikker på, at de er optaget live sammen i studiet, og det her det er et band, som skal spille nogle sange sammen, ikke? Det er ikke bare, du ved, nogle tracks, der tilfældigvis ligger hen over hinanden. Jeg kunne også forestille mig, at det her det er et band, som har nogle rigtig loyale fans, der kommer og skal scrolle med på det her på den fede måde. Og altså nu sagde du Conor Oberst, og det navn har jeg hørt nævnt mange gange. Så det er helt klart uden at kende til hans musik, andet end det, vi har hørt lige nu, gået fra, at det er en meget markant person, det her, som folk kommer for at se og høre. Ja. Så jeg kan godt forestille mig, at stemningen, hvis man er fan, er fed, og man står der i pitten og scroller med. Det tror jeg, du kunne have ret i. Det kunne jeg i hvert fald ønske mig af den koncert. Avalon endda, så det er ikke grønt, så det er ikke en helt. Men det er sådan en relativt lille scene, er det ikke det? Ja, det tror jeg. Så jeg har også en idé om, at det godt kunne blive sådan rimelig intimt og sådan. Okay, spændende. Altså, jeg vil ikke afvise det her. Så lad os prøve at høre, hvad det er op imod. Fordi det er jo så FKA Twigs, og hun lyder sådan her. Yeah!
Det lyder også sådan her. This feeling deep inside, king size time, vertical sunrise, I'm flying, capsized, free, I see you sexual, do you feel alone? You're not alone. And if they ask you, say you feel it, but don't call it love. You're sexual. You're sexual. Wonder if you see. Her kommer noget gamle. Den hedder 2 Weeks. I know it hurts. You know I'd quench that thirst. I can you say you're lonely. I say you think about it. 'Cause you're the only one who resonates that chase mouth open like higher than a motherfucker dreaming of it. It's my love. Flying like a stream of something of newest to do. All that deep inside, so give me 2 weeks. You won't recognize I know it hurts. Hvordan har du med det her? Det er fedt. Det er en fed, fantastisk lyd, det her. Jeg får helt sådan noget The Knife-vibes af det. Der er sådan en skrøbelighed, men så alligevel har du bare de her elektroniske beats og små synth-blip-blopper, som... Altså nu sidder vi her på en podcast og hører det, og vi streamer det fra Spotify, og så får du aldrig helt de samme nuancer med i bassen, men man kan godt forestille sig live på Arena. Det her, med det helt rigtige lyd, så kan det her bare blæse virkelig meget omkuld. Det er jo også lidt stille, men det klæder det. Altså det har en skrøbelighed, jeg godt kan lide. Altså jeg kan huske tilbage i 2014, da jeg hørte den første gang, den her plade LP1, som vi lige hørte noget fra her til sidst, at der var jeg totalt blæst bagover, at der var jeg bare sådan, holy shit, det her er fremtidsmusik, det her er science fiction, hvordan bliver noget nogensinde det samme igen? Ja. Og hvis det havde været 2014, eller 2015, eller 2016, så havde der ikke været nogen diskussion fra min side. Så havde jeg bare været sådan, altså hvorfor er hun ikke på orange scene? Og det er jo bare, altså de 2 første numre, vi hørte, det er fra en ny plade, som er kommet i januar i år. Og der er jeg måske sådan lidt mere, altså sådan, jo, det er også meget fedt, men det blæser ikke ligesom min hjerne ud på samme måde længere. Det er ligesom om, at der er sket noget i popmusik, som på en eller anden måde nærmest har overhalet hende, eller i hvert fald har nået hende. Ja, det lyder helt klart som noget for 10 år siden. Nu sagde jeg The Knife før, og det er jo også sådan noget 14, det ikke? Det er deromkring, hvis ikke før. Mm-hmm. Altså jeg tænker helt klart sådan James Blake, og altså, der var rigtig meget af den her type lyd, der for 10 år siden, som bare var fed. Jeg glemmer aldrig James Blake på orange. Den der sub-bass, der bare brølede igennem, altså fantastisk. Spillede han på orange?
Ja, jeg har det som, at der var en eller anden, sådan midt på dagen, sådan en rigtig bus-koncert. Midt på dagen kan jeg bare huske den der sub-bass, der bare brøler igennem crowded. Og der får jeg lidt det samme vibes her. Nu er vi så 10 år senere, og vi er på Arena, og vi er klokken 21. Prøv lige at høre lidt. Ja, lad os høre det. Den hedder Striptease. Det er lækkert, det her. En intermezzo her. Lyde bagved at skifte tøj, skifte kostyme. Robbie, Bright Eyes vil gerne lyde som musik lød i fortiden, og FKA Twigs vil gerne lyde som hun tror, at musik skal lyde i fremtiden. Hvis vi lige starter med Bright Eyes, hvor på plakaten hører det til for dig? Det er et live-navn. Det kan jeg godt sætte pris på. Altså det er et act, forestiller jeg mig, som lyder godt live. Og sådan en koncert er sgu fed, og der er ikke mange af dem efterhånden, synes jeg, på festivalen. Nu har vi lyttet til en del hyperpop, alt muligt. Rigtig meget studiemusik. Jeg forestiller mig, Bright Eyes er et rigtigt live-navn. Og det i sig selv gør det værd at tjekke ud. Vil jeg sige. Jeg kender det jo ikke, og det kan jeg mærke er lidt en fejl, når jeg skal placere det på plakaten lige nu, for jeg er sikker på, at jeg ville have ranket det højere, end jeg nok gør, hvis jeg havde hørt det mere. Ja. Så jeg vil sige... Det kan jeg godt se. Ja. Og jeg synes, din pointe er rigtig god, at de er et rigtigt rockband, som i gamle dage, som så går op på en scene og spiller sammen. Ja. Og det er jo noget andet, end hvad vi lige hørte nu med FKA Twigs, er jeg sikker på, som er tættere på en teaterperformance, antager jeg. Jeg tænker, der er strobelys, der er farvet lys, der er røgmaskine, der er kostymer. Alle de ting tror jeg godt, man kan regne med, og jeg tror også godt, man kan regne med, at det ikke er et eller andet liveband, der står og spiller det, men snarere, at der er oplevelsen, at det er et fantastisk lydsystem, og at hun selvfølgelig har noget udstråling og synger det og så videre, men at selve, kan man sige, musikken, der er nok nogen, der trykker på en knap et eller andet sted, og så går det ligesom i gang, ja. Ikke? Ja. Så. 2 spændende bud, 2 gode bud. Det er sgu svært, synes jeg. Hvad spiller efter, hvis man lige skal tænke på programmet og sige, okay, det her det er klokken 9. Jeg går ud fra, at der er noget, der går på ved en 10-11-tiden måske, som vi nok også skal tjekke ud. Okay, ja, så torsdag klokken 9, der har vi de her 2 spændende bands, der spiller, og klokken 10 er der altså Stormzy på Orange.
vil jeg bare lige sige. Okay, så der skal vi i hvert fald være klar til at overfyre den af. Ja, men det betyder også, at man må vælge. Jeg tror ikke, man kan... Fordi nogle gange så er man også fristet til bare at løbe mellem koncerter og sige, okay, vi skal se lidt af begge giraffer. Men når du kun har en time, en Stormzy går på, og du også gerne vil stå godt der, så er det nok at vælge. Så er det et spørgsmål om, hvem du helst vil høre en halv time af. Men kan vi placere dem? Altså, er Bright Eyes, er det et hovednavn? Er det et stor skrift? Er det lille skrift? Eller er det ud på campingscenen med dem? Det er helt klart ikke på camping. Enig. Og jeg vil sige, lige nu ligger det spændingsfelt mellem stort og lille for mig. Det kunne godt være stort, bare fordi jeg gerne vil se det her live. Altså jeg vil gerne tjekke det ud og høre dem her spille, og mærke stemningen fra de loyale fans, som jeg går ud fra virkelig kommer til at bære den her koncert. Ja. Så hvad tænker du? Jamen altså, det er jo lidt svært for mig med lige præcis de her to navne, hvor jeg jo, kan man sige, er i forvejen er fan af dem begge to, og har hørt det meget. Jeg vil sige, jeg har hørt Bright Eyes væsentligt mere, end jeg har hørt FKA Twigs, men jeg har også hørt en hel del FKA Twigs. For mig er Bright Eyes et stort navn på plakaten. Ja, det vil jeg sige. Det er ikke et hovednavn, fordi altså, bare det, at jamen, det er fuldstændig givet, at selvfølgelig går vi derfra for at gå over og høre Stormzy. Altså, det er ikke... Det er overhovedet ikke til diskussion. Så derfor så vil jeg ikke kalde det et hovednavn. For mig er Bright Eyes et stort navn. Men det kan jeg godt gå med til. Så Bright Eyes kalder vi et stort navn. Hvad så med FKA Twigs? Hvor hører hun til på plakaten for dig? Jamen, hvis Bright Eyes er et stort navn, så vil hun kunne også godt have været et stort navn, men hun kan også lige så godt være et lille navn for mig. Jeg har lidt et klart billede af, hvad type koncertoplevelse det er, som hun kommer til at byde på. Det er der absolut intet i vejen med. Jeg har været til fantastiske koncerter, som var immersive med lyd og lys og alt det der, og var performances mere, end det egentlig var. Altså det var mere det handlede om end musikken. Det kunne godt være et lille navn. Altså du ved, okay. Det kan vi gå forbi, hvis det er, vi keder os til Conor Obersts koncert, eller vi har fået lidt for mange grøn gajol, eller Mucho Macho shots inden da. Okay. Altså jeg vil sige, altså jeg vil argumentere for, at hun også hører til som et stort navn. Altså fordi jeg synes, at jeg tror også, at det kan gå hen og blive rigtig, rigtig fedt. Jeg synes, det er ærgerligt, at det ikke er 2:00 om natten i stedet for 9:00. Men der er jo også et program, der skal gå op der. Ja. Men jeg kan godt forestille mig, at inde under det telt der foran arena, at med netop strobo og laserlys og røg, og det fucking fantastiske lydsystem, og den hendes skrøbelige stemme, der bare musik. lige komplementerer bassen. Ja, det er rigtigt. Jeg tror, det kan gå ind og blive sublimt godt også. Ja, men så har vi jo to store navne oven i hinanden, hvilket jo sker. Sådan er det jo en gang imellem. Altså man må bande af det, at man er på en festival, hvor tingene jo spiller oven i hinanden. Og så kan vi glæde os over, at de begge bliver overrulet af Stormzy. Så det her, det er bare, det er mens vi venter på stormen. Præcis. Det er stillhed før Stormzy. Så vi placerer dem begge to som store navne på plakaten. Og så er spørgsmålet så, hvem af dem skal vi så op og høre? Det er et virkelig godt spørgsmål. Jeg kan fortælle, at vi kommer direkte fra Sanam. Nej, det kan jeg fortælle, at vi ikke gør. Og Beth Gibbons, hold kæft en dag. Det her, det er altså hæftigt. Det må jeg skulle sige. Er det Bright Eyes? Er det rockkoncerten? Jeg tror, vi skal til Bright Eyes. Det tror jeg, det er det. Godt nok. Jamen så lad os sige, både FKA Twigs og Bright Eyes er store navne på Hestenes Roskilde 2025-plakat, og vi ses til Bright Eyes. I hvert fald det første kvarter. Fedt. Hej. Hej.